højt til så langt. Tag langt. Kom så, Lund. Grib. Ah, tag på. Kom igen. Prøv igen. Grib. Nå, kom igen. Nej da. Godt for hurtigt. Okay, kom. Grib. Sådan. Ja. Der. Grib. Tag den. Du skal Ja. sikkert. Sådan der, ja. Præcis. Wow. Ja. Lidt længere. Slå den væk, man. Åh, det gør du, Lund. Prøv at optage, hvor du skyder på straffen. Ja. Hvor skyder. Helt står for mål. Okay, vi skal lige have en kommentar, Don. Hvad siger du til niveauet herude? Hvad for niveau? Med spillerne? Er de gode? Ja, det er fint nok. Ja. Og du er lige startet en ny karriere som målmand? Eller hvad? Jeg ved ikke. Jeg ved ikke, ja. Men nu skal du til at skyde straffe. Hvad er det? Har du nogle specielle teknikker, når du skyder straffe? Ja, jeg har mere sådan koncentration. Ja? Jamen, det er også vigtigt, at man koncentrerer sig selvfølgelig. Ja, okay, er vi klar? Godt da. Og straffe er her. Hvem skal målmand først? Jeg har brug for mål, så skal jeg skyde reelle. Teknikker skal være ikke, så på mig sammen, jeg kan redde den så. Hvem skal stå for mål? Mig. Tak, kom. Okay, Ron. Og jeg filmer selvfølgelig. Skal nok stå der. Nej, det er fint her. Sådan her. Er det her? Her. Okay. Stop. Stop.